Først skal vi direkte til Norge og til et par af vores reporter, som har fulgt de dramatiske begivenheder i dag. Og vi begynder med dig, Oliver Skov. Du står i centrum af Oslo, hvor den kraftige bombe eksploderede i går. Prøv at sætte nogle ord på, hvordan atmosfæren i Norges hovedstad i Oslo har været i dag. Ja, som man kan se her bag mig, så er det her en by i undtagelsestilstand. Den frygt, der var i går, den har forvandlet sig til en slags stilhed i dag. Folk går rundt undrende og spørger sig selv, hvordan det her kunne ske. Som man kan se, så er det civilforsvaret, der står her bag ved mig med meget, meget store skydevåben. Og lidt længere bag ved mig, der har vi statsministeriet, som var målet for det her angreb. Og der er nærmest ingen hele ruder tilbage i det her hus. Og vi vader rundt i glasskår og vrag fra ting, der er væltet rundt. Så det er en meget, meget voldsom scene her i Oslo. Meget mere fra Oslo om lidt. Vi skal videre til Vicky Terkelsen. Du står ved øen Ytøy og har fulgt redningsfolkenes arbejde i løbet af dagen ved den ø, hvor de her 85 unge mennesker blev skudt og dræbt i går. Hvad er det seneste om ofrene og om de overlevende? Mange af de unge mennesker er begyndt at forlade hotellet her, Sundvolden Hotel, som ligesom har været opsamlingssted for de unge siden i går eftermiddags. Har der også kommet forældre og pårørende til, og nogle af især de folk, som der stadigvæk er tilbage herinde, fordi de unge de er begyndt at blive fragtet væk i busser til, hvor de nu end kommer fra i Norge. De er jo kommet fra hele Norge af for at blive samlet ude på denne her ø. Så de folk, der stadigvæk er tilbage herinde, det er meget forældre, som endnu ikke har fået vished om, hvad der er sket med deres barn.